Hvorfor vælger du lige præcis at starte med din konfirmation? Jeg er jo journalist. Yeah. Jeg kom i lære som journalist, da jeg var 17 år. Og det er 50 år siden nu. Og jeg har jo levet af at skrive lige siden. Altså i journalistik, der siger man, at man skal jo starte med noget, der er til så interessant, så ikke læserne straks holder op med at læse. Hvis man nu starter med et meget, meget kedeligt afsnit, så vil folk jo aldrig læse resten af bogen. Nej, det er rigtigt. Så man prøver ligesom at finde noget, og her starter og springer jeg så ligesom ind i det, hvor jeg er 14 år. Men så vender jeg jo tilbage til hvor jeg var yngre, ikke? Og barn. Hvorfor? Altså, der er jo rigtig mange før dig, der nok også har prøvet at skrive sådan en selvbiografi og sådan noget. Ja. Hvorfor vælger du så at skrive en? Hvorfor tror du sådan lige præcis, din barndom er sådan noget helt særligt? Jamen, det tror jeg egentlig heller ikke, og det var også svært for mig at komme i gang med den, fordi jeg synes, den skulle have en almindelig historie også. Og der var det så, og hvad skulle det så være for en? Fordi man skal ikke kun, altså hvis man vil sælge bogen til andre og have andre til at læse den, så må man jo ikke bare skrive en privat erindring. Det må godt være personligt, men det må ikke være privat. Der skal være et eller andet perspektiv, noget som, der skal være en større historie. Og min større historie, det er landproletariatet i midten af 1900-tallet. Det er det, man kalder fattige mennesker på landet. Ikke? Okay. Det var den historie, jeg vil fortælle. Altså så i den store historie er det sådan en lille historie. Ikke? Fordi det var ikke specielt for os. Det var for rigtig mange mennesker ude på landet. Ikke? Ja. Så det var den historie, jeg fortæller. Jeg ved, det er meget svært med erindringer. Og det slipper jeg ikke for. Det gør jeg ikke nu, så får den kommet på billedet. Det er meget svært med erindringer, fordi det er jo svært at huske, og noget husker man forkert. Har du skrevet dagbog? Nej, det har jeg ikke. Men jeg var så heldig, at min mor har skrevet rigtig mange breve, som var gemt, og i dem hører man meget om, hvordan vores familie havde det. Og så har jeg været journalist, så jeg har researchet. Jeg har gået i gamle arkiver, altså i folkeregistret, for at finde ud af, hvor længe boede vi der. Og jeg har været i landsarkiver og byarkiver og sognerådsarkiver og sådan noget. Og der kan man altså finde rigtig mange informationer. Og specielt, når det er sådan en familie som min, der tit har været på overførselsindkomst. Ja, okay. Og så har de jo noget liggende, fordi så har de diskuteret, hvordan var forholdene for os og sådan noget. Men altså, det som jeg jo gerne har ville vise med bogen, det jeg tror egentlig, jeg sætter katten i. Ja. Fordi jeg for eksempel synes jeg, at jeg arbejdede hårdt som barn, for jeg havde jo så mange små søskende. Men mine børn, som kun er 2, de synes jo også, de har arbejdet hårdt. Selvom jeg synes jo ingenting, de har lavet. Jeg synes jo aldrig, de gad røre en finger. Så derfor skal man, altså det er så mærkeligt med det, man husker, ikke? Og man kan aldrig være helt sikker på, at det er sandt, det man husker. Så derfor så gik jeg ned, men så fandt jeg for eksempel et brev fra min mor, hvor hun skrev til en kusine, og da jeg var 6 år. Grete-Lise ser så træt ud, så nu har jeg bestemt, at hun skal have 3 timer fri hver lørdag til at lege for sig selv. Og så kan man jo sige, så husker jeg ikke galt. Jeg skulle arbejde meget. Det var for så vidt også i orden med alle de børn. Min mor kunne ikke klare det hele. Og min far var mest syg. Ikke? Ja. Men det er bare lige for at vide. Der var også en anden ting, hvor jeg tog meget fejl. Jeg gik jo mest i sådan nogle 2-klassede landsbyskoler. Så kom jeg på et tidspunkt til at gå i en byskole inde i Kolding. Og da jeg så sådan skulle sidde og lave en skits over, der har vi nok boet så længe. Ikke? Og der har vi nok boet i 2 år, 3 år. Så skrev jeg ud for den der skole i Kolding, før jeg havde undersøgt det, altså før jeg havde researchet på det. Der havde jeg nok boet 8-9 måneder. Jeg var godt klar, at vi havde ikke boet der et år, fordi så ville jeg have været til eksamen eller sådan noget. Yeah. Men 8-9 måneder skrev jeg. Ved I, hvor længe vi havde boet der? I 6 uger. Grunden til, at det fylder så meget, det skal jeg fortælle jer, grunden til, at det fylder så meget i min bevidsthed, det er, at det var så fuldstændig anderledes. Jeg kom jo ude fra sådan et lille bitte hus af en skole med en lærerinde i den ene ende, og så kun et klasselokale. Da jeg kom ind i den skole, så var der ikke alene 7 klasser, men der var mange spor. Jeg kom til at gå i 4. C, og for mig var det totale kaos. Og så hvad værre var, at jeg kom til at gå i noget, man kaldte en vandreklasse. Altså, jeg kunne ikke finde rundt. Jeg har ingen stedsans. De første, det har jeg heller ikke, det kender jeg godt. De første, jeg fulgte efter nogle af mine klassekammerater. Så skete der også en anden ting, og det var, dengang var kønnene sådan meget adskilt, ikke? Drengene sad sammen, og pigerne sad sammen. Og så kom jeg jo ind som den nye pige, og det var sådan en 2-mandspulte, så fik jeg en pult for mig selv. Og i den allerførste time, jeg gik i den skole i 4. klasse, så var der en eller anden dreng, der var uartig, eller støjet, eller larmede, eller uopmærksom, eller sådan.
Så sagde læreren til ham, nu kan du som straf sætte over ved siden af den nye pige resten af dagen. Piger havde jo lavere status. Og de der ting har jo gjort sådan et indtryk på mig, for det blev de så ved med, alle lærerne brugte så mig som straf, ikke? Som drengende straf. Så det var derfor, jeg troede, jeg havde gået der i 8-9 måneder. Det fyldte så meget altså i forhold til nogle af de andre steder i min erindring, fordi det havde været så specielt. Så, men altså, jeg har prøvet det at gøre det meget dokumentarisk og finde. Som jeg også kan se, så har jeg lavet sådan en oversigt over alle de steder, hvor vi har boet. Det kan jeg. Det hjalp rigtig meget. Ja, for ellers kan man slet ikke, så taber man jo alle de steder, der bliver omtalt og sådan noget. Men det kunne jeg jo kun gøre, fordi jeg var på folkeregistrene rundt omkring. Og så var jeg i arkiverne og finde materialet, for eksempel om min onkel, der blev dømt efter krigen. Ikke? Ja. Og det var så på Landsarkivet i Viborg, hvor man så skal søge aktindsigt, når man skal have sådan noget for krigen. Så skal man søge om tilladelse i god tid, så det fik jeg også. Det var en spændende historie, den havde jeg aldrig selv kendt før. Var det ikke din moster, der fortalte om ham? Ja, men det var den anden. Det var ham, der var Frikorps Danmark. Jeg har to onkler. Ja. Han, der falder ned i en vognport. Så det var ham, der begik selvmord? Ja, det var ham, ja. Okay. Ja. Og det kunne jeg godt, dem har jeg sådan set med, fordi jeg var født lige efter krigen, hvor alle de der ting skete. Og de viser ligesom altid, at det er altid ligesom de fattige, der skal betale regningen for hvad som helst. Ikke? For de var blevet nærmest tvunget til at gøre de der ting. Ikke Frikorps Danmark, folkene. Men min anden onkel, som var sabotagesvagtmand, det havde han fået besked på af både kommende regeringer og fagforeningerne. Men blev han så ikke straffet? Jo, bagefter blev de straffet. Ja. Men alle dem, der havde tvunget ham til det, de blev jo ikke straffet. Fordi man sagde så, at han skulle have forstået, at de mente det ikke, når de sagde, at han skulle tage det job, men selvfølgelig mente de det. Yes. Man skulle bare finde en understraf. Det var en stor skandale. Og i dag synes alle jurister, at det der retsopgør efter krigen var en skandale. Man lavede en lov med tilbagevirkende kraft. Så det, som de faktisk havde fået ordre til, det blev forbudt efter krigen. Man sagde, så blev det pludselig ulovligt. Det var lovligt, da de gjorde det. Og ikke alene lovligt, men også prisværdigt. Så det er en meget mærkelig ting. Men det var sådan lidt en sidehistorie. Holdt du ligesom kontakten med dem begge to? Ja, det gjorde jeg. Eller var det mest... Nej, jeg har altid haft et tættere forhold til min mor, som jeg var rigtig glad for. Okay. Men jeg har holdt kontakten også med min far. Han blev gift igen. Nede på Langeland. Det får man ikke at vide? Nej, det får man først at vide næste bind. Okay. Det er jo ikke sket endnu. Men og min mor kom tilbage til Frelsens Herre, men det fører man om i næste bind. Okay. Så det... Okay, du behøver ikke svare på den her, vel? Men er der noget, du ligesom har undladt i bogen, fordi du simpelthen synes, det skulle de ikke lige læse og sådan? Ja, det er der. Og det er fordi, man ligesom grundlæggende skal gøre op med sig selv. Om man for eksempel gider lægge sig ud med sin familie. Okay. Der er rigtig mange forfattere, der jo bliver uvenner med hele deres familie, og sågar får sagsanlæg. Karl Ove Knausgård, ham den norske forfatter, der har skrevet meget detaljeret om sit liv. Han har sagsanlæg fra 3 i sin familie. Og hvis vi tager sådan som Erling Jebsen og Susanne Brygger og Knud Romer, så har de alle sammen mistet deres familie. De vil ikke mere med dem at gøre, efter de har skrevet deres selvbiografi, ikke? Eller deres bøger om sig selv. Ja, okay. Og der tænker jeg på forhånd, jeg gider altså ikke være uvenner med min familie. Så mit princip har været, at det, der står i bogen, det skal være så sandt, som det overhovedet kan være. Men man behøver ikke fortælle alt. Altså min mor og far er jo døde her for længst, hvor jeg skriver den her bog. Og jeg kunne ikke have skrevet den på den måde, hvis de havde været levende, vel? Så ville de være blevet følt sig såret. Mine søskende er de er fuldstændig glade for den, og enige med den. Og det kan man sørme ikke være sikker på altid. Fordi du kan sagtens have 2 søskende, der er vokset op lige ved siden af hinanden, og med meget kort mellemrum. Og så har de alligevel en helt forskellig opfattelse af deres barndom. For der findes ikke, altså følelsesmæssigt, findes der ikke nogen sand erindring. Du kan sige, at vi boede der fra den dato, som jeg gør til den dato. Så er det selvfølgelig sandt, ikke? For der har man folkeregistret. Men om du havde det godt eller skidt, eller du synes, I var rige eller fattige, eller sådan, det kan man ikke diskutere sig frem til, for den følelse kan du ikke diskutere. Den er jo sand. En følelse er jo sand for enhver, ikke? Så hvis nogen siger, at du kan godt have en søsken, der siger, at jeg havde meget ulykkelig barndom, og den anden, som er et år ældre eller yngre, siger, nej, det var så lykkeligt derhjemme altid. Ikke? Det kan man ikke. Og det er også derfor, jeg så gør meget af det, at jeg bruger dokumentarisk stof. Hvad har det givet dig at skrive bogen? Har du fået opklaret nogle af de der familiehemmeligheder, der har været? Det har jeg. Men først og fremmest, så synes jeg, at det har givet mig selv en personlig tilfredsstillelse. Det der med at få ligesom ordnet sit liv.
og få bragt en mening ind i. Ja. Altså for det er det værste problem, hvis man nu ikke er religiøs, hvad jeg ikke er, vel? Så kan livet så virke ret meningsløst. Er du ateist? Ja, det må jeg nok nærmest sige, ja, også sige så være. Men jeg har ikke noget sådan aktivt, jeg har ikke noget imod, at folk har religiøs, jeg har tro af den ene og den anden art, men jeg synes, altså generelt udgav min mor sådan nogle dårlige råd, så jeg tænkte ret tidligt, jeg vil hellere bestemme selv. Jeg vil ikke spørge Gud om noget. Så jeg kunne ligesom sige, at jeg tænkte, nej, det er en dårlig vejleder. Jeg har for eksempel den der med min onkel Ole, ikke? Ja. Den der historie om at være sabotagevagtmand. Ja, for der viskede mine forældre jo altid, når de snakkede om ham. Og det tror jeg ikke var, fordi han er gået sabotagevagt. Det var, fordi han er begået selvmord. Det var sådan en synd, ikke? Det er for kristne mennesker, det er en synd at begå selvmord. Så der fik jeg jo opklaret det, og det var en, synes jeg selv, var en rigtig spændende historie. Så må de da virkelig have visket, da din lillebror gjorde det. Ja, men der var jeg kun så, ja. Nå, ja. Men det lader sig ikke. Altså, ingen ved, jeg tror ikke, om det var et selvmord eller et uheld, det er ikke til at sige. Nej. Jeg tror mest, det var et uheld. Og han proppede sig med alt mulig nervemedicin, samtidig med, at han drak. Og så var han vant til at få noget nervemedicin, som man kunne tage ubegrænset af, selvom man drak. Så havde han fået noget, det kunne man altså ikke. Derfor døde han så simpelthen af en overdosis. Men han havde ikke efterladt noget afskedsbrev, så jeg tror ikke, han havde troet, han skulle dø. Han havde bare troet, at han lagde sig til at sove. Så det var ikke meningen? Det tror jeg ikke. Men man kan ikke spørge ham. Men han havde i hvert fald nogle aftaler dagen efter og sådan noget, så jeg tror ikke. Okay. Så det var ikke meningen? Nej, jeg synes, det var planlagt. Jeg tror bare, at han gerne ville sove dybt. Han var meget forpint sjæl, ikke? Ja. Så han ville bare gerne sove, og han havde som nervepiller. Det var dem, han tog, og han er nemlig, han var kommet op til en ny læge, for han var flyttet op hos min mor. Og den læge har så givet ham en anden slags, som ikke gik sammen med alkohol, og som man ikke bare kunne tage 30 af. Han har taget 30 eller 40 eller sådan. Og det har han gjort før, men uden at overleve af det. Så jeg tror ikke, det var noget besluttet selvmord. Jeg har skrevet her. Når jeg læser sådan om din barndom, ikke? Ja. Så kan jeg godt få sådan lidt ondt af dig. Eller sådan, nej, det går nok synd. Barndom, det var jo blandet. Ja. Det var jo både godt og ja, dårligt. Ja, det ved jeg godt, det skriver du også. Og der er også mange, der synes, bogen er rigtig morsom, selvom der også er nogle alvorlige ting. Der er noget med små børn, der dør og sådan noget. Ja, det går nok. Men for mig er det jo også ligesom vigtigt, det var jo ikke kun mig. Der var jo rigtig mange, altså fattige eller småkorsfolk på landet. Det var meget almindeligt, at man ikke havde for eksempel toilet og ikke havde indlagt vand. Det var ikke så tit, man heller ikke havde elektricitet, men som vi ikke havde nogen steder. Men ellers så var det almindelige vilkår. Så dem, jeg gik i klasse med for eksempel, der var altid nogen, der havde det på samme måde. Det var ikke sådan, man følte sig ekstremt fattig sammenlignet med de andre. Okay. Altså det, som gjorde det specielt i vores familie, det var, at min mor fik så mange børn. Hun fødte 10 børn på 8 år. Og så havde de aldrig nogen penge, fordi min far var så meget syg. Ja, han kunne heller ikke lide at arbejde. Nej, men han havde dårlige nerver. Og når man læser om hans barndom, han kom det var altså tjene som 6 år, ikke? Så kan man jo ligesom ikke, det er klart, han blev knust og ødelagt og fejlernæret og fik ingen skolegang. Men tænk på, at i mine forældres generation, der har været børn, der faktisk har arbejdet som slaver i Danmark. Det glemmer man lidt, at det er så kort tid siden. Ja, der hvor jeg skriver om, at min far var indlagt i 1929, fordi han var blevet slået halvt ihjel af den bonde, som han tjente hos. Det er tyske bonde. Ja, men det er jo ikke engang 100 år siden. Nej. Der bliver det klippearbejde bagefter, hva'?